forbindelse mellem Danmark og Tyskland er på vej. Den 18 km lange Femern Bælt-tunnel bliver verdens længste sænketunnel. Tunnelen støbes på land i dele kaldet tunnelelementer, der nedsænkes og samles på havbunden. Ud for begge kyster opføres tunnelportalbygninger i inddæmmede områder bag midlertidige diger. Når portalen er klar til at modtage det første tunnelelement, bliver digerne fjernet. Slæbebåde sejler de færdige tunnelelementer fra fabrikken ved Rødbyhavn til deres endelige placering. Nedsænkningen foregår fra et specialbygget fartøj, hvorfra besætningen kan følge operationen. Et tunnelelement vejer 73.000 ton og er udstyret med indre ballasttanke. Ved at fylde dem med vand, kan operatøren holde elementet præcist balanceret i vandet under nedsænkningen. Ved hjælp af sensorer på havbunden og det foregående element, kan operatøren følge elementets placering med en præcision på helt ned til 12 mm. En stålbjælke på elementet fanger et Y-formet beslag på det forrige og låser dets vandrette position. Herefter trækker hydrauliske arme de to elementer tæt sammen. Vandet, der er fanget mellem elementerne, pumpes ud. Det skaber en stor trykforskel, der presser elementerne yderligere sammen. Den ydre gummikappe er nu presset helt sammen, og elementet er nu vandtæt. Nu kan arbejdere gå ind fra det forrige element og montere den indre gummiforsejling. De to gummikapper holder tunnelen vandtæt og giver den fleksibilitet til at udvide og trække sig sammen, når vandtemperaturerne ændrer sig. Når koblingen mellem elementerne er færdig, går arbejdere i gang med at færdiggøre tunnelens tekniske udstyr til vej og jernbane. Flere hundrede specialister vil arbejde samtidig med tunnelens mange installationer. Når et hold er færdig med deres opgave, rykker de længere ind i tunnelen, og et nyt hold specialister overtager deres sektion. Femern Bælt-tunnelen bygges fra både tysk og dansk side. Når de to tunneler mødes, vil et særligt lukkeelement, der kan udvides på begge sider, samle det sidste stykke af tunnelen. Verdens længste sænketunnel står klar i 2029. Vi ses på den anden side.